Og mens vi får lys over land herinde, så hvad synes I? Hvordan synes I, det var at høre ministeren? Hvad siger du, Uffe? Er der lyd på? Nej. Nu er der lys, og så kommer der lyd. Bum. Er der lyd nu? Yes. Kan I høre mig? Ja. Nej, jeg sad først og tænkte, at det var en dejlig, rolig og reflekteret minister. Jeg har haft mine battler med ham, men jeg synes, at han var til stede. Og så mens han så snakkede, så var der nogle gange, hvor jeg tænkte, fordi at det blev på et vis sådan abstraktionsniveau, hvor jeg faktisk blev usikker på, hvad der lå under. Og der, hvor det var tydeligst, det var hele spørgsmålet omkring åndelig oprustning, som han kalder det, ikke? Og hvor han ret elegant kommer rundt og siger det der europæisk historie, kulturhistorie og vores demokratiske værdier, etc., ikke? Og hvis man så er en del af hele den der debat omkring åndelig oprustning, som jeg jo i den grad har været en del af de sidste uger, altså så er det jo jeg hører, han undgår at sige det, men egentlig mener det. Men det er jo en antagelse, for det ved jeg jo ikke, om han mener. Men det var den antagelse, der kom op i mig, at det også handler om kristendom. Og det skyldes selvfølgelig, at Ida Auken, som jo også er fra Socialdemokratiet, har foreslået, at der skal ansættes en præst på Christiansborg, og der har været sådan en helt bølge af MF'er, der har gået ud og sådan nærmest sådan formativt fortalt verden, at de nu er blevet kristne og sådan noget, ikke? Altså, og jeg synes jo, det er et meget privat anliggende, og det ikke skal blandes sammen med politik. Og derfor sidder jeg med mine sådan alert filtre og siger, hvad er det egentlig, du siger til os lige nu? Er det en bestemt form for værdier, en bestemt form for kulturværdier, en bestemt form for religion? Og det der med at faktisk at bygge bro og rumme det mangfoldige Danmark, som vi har i dag, er vi enige i det her, eller hvad? På overfladen, så synes jeg, han lød rigtig fornuftig. Jeg tænker, han kommer næste år. Det kunne man i hvert fald håbe på. Line Tanggaard, du har været medlem af Trivselskommissionen, du er uddannet psykolog, du er fra Aalborg Universitet, og du har skrevet en bog også om følelser, kan man sige. Du har skrevet mange forskellige bøger. Og vi hører jo her, ministeren, jeg prøver at fiske efter, hvordan ser han ligesom sådan en ting som det her med at være håbefuld. Og det er jo egentlig det, vi taler om her, fordi alle tre på hver jeres måde har et helt særligt forhold til håbet. Også det at miste håbet, og har behandlet det, kan man sige. Så hvis du nu så skal tage håbet ind og sætte det ind i sådan en undervisningskontekst, som er jo noget, du har kigget meget på. Ja. Hvad ser du så? Altså, det vil jeg gerne svare på. Jeg kom bare lige replik til Uffe, at jeg synes, der er mere socialdemokrati end kristendom i det, han siger. Sådan umiddelbart. Jeg tror egentlig ikke, de helt ved, hvad kristendom er. Nå, tænker du næste det er lidt ærgerligt, men ikke mere. Ja, men ellers, altså for mig at se, er håbet en central pædagogisk kategori. Man kan ikke undervise andre elever eller studerende, hvis ikke man nærer håb på deres vegne, om at de kan flytte sig, rykke sig, vinde erkendelser og indsigter. Som lærer eller som underviser, så er man nødt til at kunne bruge sin fantasi for at kunne have håb. Altså man skal kunne forestille sig, at dette menneske rent faktisk kan gå herfra og hertil, og måske den modsatte retning. Og grunden til, at jeg sagde ja til at sidde og tale om håb, er, at jeg har skrevet om det i den her bog, Det håbende dyr, og at jeg også er blevet optaget af følelser. Og i den forbindelse heri skriver jeg, og giver eksempler på lærere, som, fordi de har håb på vegne af eleverne, faktisk lykkes med at løfte dem fagligt
Og jeg har sådan et eksempel i bogen. Det er en lærer, der hedder Mona Laidlaw. Hun er forsker i dag, men som lærer brugte hun det at skrive dagbog for at reflektere over sin gerning. Og på et tidspunkt, da hun så bliver forsker, så går hun tilbage i arkiverne og kigger på de der dagbogsnotater og opdager den kæmpe ressource, det er for en refleksion over hendes virke. Og hun støder så ind i et brev i bunken der af papirer, som det nok har været, fra en elev, der hedder Peter, som skriver til hende: tak Mona, tak fordi, at du havde tålmodighed med mig. Tak fordi, at du så mig. Tak fordi, at jeg fik lov til ikke at lave lektier. Det var faktisk det, der betød noget for mig lige der. Og det synes jeg er så fint et eksempel på, at den lærer, der nærer håb på vegne af eleverne, også er i stand til at have tålmodighed. Altså fordi, at man kan forestille sig, at lige nu, der kræver det, at jeg gør noget, der måske, altså ikke lave lektier, de skal lave lektier, eller de skal straffes, hvis, ja, måske, og måske ikke. Fordi det kommer an, altså vi må hele tiden have det større billede for øje, når vi arbejder pædagogisk. Og det vil for eksempel også sige, at konsekvenspædagogik, det kan noget i nogle sammenhæng, men i andre ikke. Det kræver faktisk enormt meget fantasi og forestillingskraft at være lærer eller være underviser. Og hvis ikke du har håbet, så er det svært at være det. Og jeg tror, vi har taget håbet fra rigtig mange lærere. Og jeg tror også, at vi har taget håbet fra nogle elever. Og det er der, hvor der for mig er en tæt sammenhæng mellem det, vi kalder trivsel, og så det, der foregår i skolen. Men det der med at tage håbet for folk, det har vi jo også altså på den her uddannelsesdebat diskuteret, fordi magtudredningen har været her og forklare det her med, hvad skal der i virkeligheden til, for man tager del i noget, og hvordan skal man ligesom kunne gribe ind. Og der er for eksempel det, der hedder news fatigue, altså det der med, at man ikke kan holde til... Du fortalte mig, at du havde hørt alt om dronerne over Storebæltsbroen. Og derfor, Thomas Ravn-Pedersen fra Verdens Bedste Nyheder, min gamle kollega. Du har jo valgt at sige, at mediebilledet og det at fortælle historier er simpelthen nødt til at tage udgangspunkt i en eller anden form for håbefuld position. Ja, og det, altså man kan sige, på den måde er det jo ikke fordi, vi tænker, at alle medier skal være som os, men fordi medier er, som de er, med et overdreven fokus på alt det, der ikke virker, og det, der gør os bange, så er der brug for et supplement, og det er det, vi er. Og det er vi for flere og flere. Et supplement, som minder om, at der er vigtige, væsentlige ting, som faktisk går godt, både herhjemme og i verden, og som desværre i sådan en mediesammenhæng altså godt kan komme til at fremstå som, jeg ved ikke, om I kan huske, komiske Ali der fra den første golfkrig, som bare sagde, at jamen, der var ingen problemer her. Det er jo ikke det. Så det er egentlig mere et spørgsmål om at ikke lade os forgifte al den uhygge, der kan være fra et USA, som har svigtet os og svigtet sig selv af en verdensorden, som er presset og truet. Men mere så sige, men hvor fungerer tingene, og hvor er der noget? Og det er noget af det, vi beskæftiger os med, og som vi kan også se, at det faktisk er enormt vigtigt. Det kan være om ting i Afrika, som jo måske især den ældre generation bare var sådan det fortabte kontinent, hvor man bare så siger, der er så meget håbefuldt i Afrika nu, med befolkninger, der kommer i skole, bliver uddannet. Vores, tror jeg, for de fleste højt elskede mobile pay-system i Danmark, eller det vi har, det blev opfundet i Nairobi 10 år før vi selv fik det fra den danske bank. Ikke? Altså det var nogen, der var bange, eller der var kede af, at de ikke kunne oprette en bankkonto, som så lige fiksede det. Altså, så der er i Kenya, der er i Nigeria steder, altså der er en idérigdom, og hvor man kan sige, der er gode historier at fortælle om. Og det er det, vi har sat os op på. Og i starten var det egentlig mere som sådan en kvittering, fordi vi kunne se, at danskernes opfattelse af verden ikke hang sammen med reelt der, hvor verden var.
Altså, verden er bedre, end vi tror. Og jeg kan godt høre, at det lyder helt forkert at sige det. Men den er også bedre, end vi tror. Den er også farlig. Og hvad har I fundet ud af i forhold til det her med at have det afsæt, eller kigge på den måde på nyhedsbilledet? Hvad betyder det for dem, der så modtager historien? Jamen, det er helt vildt. Altså, vi har et nyhedsbrev, som vi sender ud, jeg tror det er hver mandag klokken 7, og der er en 5-6-7 nyheder i. Det er gratis. Der er lige en reklame for det. Og når vi Husk nu at abonnere derude. Husk nu at abonnere. Det er godt. Tak, det er godt. Ja. Når vi nu har sendt det koster ikke noget. sendt det ud, så hver mandag formiddag, så dukker der simpelthen mails op. Sådan helt uopfordret. Fra mennesker, der bare simpelthen, altså det er så rørende. Det kan være nogen, der bare siger, I reddede min dag. Eller jeg har ellers valgt nyhederne fra, men tak fordi I findes, fordi så kan jeg holde ud og tænde for nyhederne. Så på den måde, der er bedsteforældre, der så siger, at jeg kan så godt lide at fortælle det videre til mine børnebørn og sådan noget. Så det bliver pludselig noget, altså, hvor jeg er sådan helt, jamen bare for at fortælle det, jeg bliver sådan helt, wow. Gåsehud. Ja, altså, og det er jo vildt nok, fordi vi gør jo egentlig bare det, vi så startede med et andet sigte, men hvor det jo har endt med, at jeg tænker, at vi altså egentlig har at vi på en eller anden måde også er blevet nogle medieudfordrere i forhold til at sige, der er en anden måde at huske verden på, fordi især i tider, som er svære, og hvor der er meget, der kan gøre os bange, så er det at kunne fortælle store, journalistiske, grundige, ordentlige fortællinger. Vi bruger det, der man kalder konstruktiv journalistik. Det vil sige, at vi så tager problemerne. Er der nogen, der har løsningerne, så er det det, vi skriver om løsningerne på de store problemer. Og hvis det kan være med til at give et håb, så hvis vi så er heldige, så kan det håb jo så veksles hos os til noget handling, til alt det svære, hvor der er brug for os, og til at vi kan agere. Så på den måde har jeg det sådan lidt, jeg synes, altså hvis det holder det der, så synes jeg bare, det er skisme vigtigt, og det har vi brug for. Og man kan sige, i sådan en kompleksitet, som jeg er i, når du siger det der med, at vi har brug for det, så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, Uffe Elbæk, fordi verden virker jo fuldstændig kompleks. Altså, jeg er nok ikke den eneste, der tænker på, hvad det er, der flyver heroppe over os, og det kan man også høre på Mathias Tesfaye. Det har selvfølgelig, vi er jo ikke i en boble her, der er adskilt fra verden. Men hvad er din vurdering af, hvad der egentlig giver os håb? Altså, hvad er det for noget i mennesket, som skal styrkes, hvis vi skal føle os håbefulde? Jamen, der er flere ting, og vi har været inde på den ene af dem. Det er vores forestillingsevne. Altså, jeg ser jo klart, at vores kollektive forestillingsevne er svækket. Altså, vi har enormt svært ved at forestille os et andet samfund, end det, vi har i dag. Og det dybest set kun kan gå ned ad bakke herfra. Ikke? At vi er på toppen af bølgen, og højst sandsynligt så vores børn og børnebørn får det dårligere et dårligere liv, end det vi selv har levet. Hvilket er første gang for øvrigt sådan i vores tid, at det er det, der er realiteten, ikke? Så på den ene side, og det var vi inde og snakke om, det der med fantasien til at overhovedet forestille sig noget, der er bedre. Vi kan langt bedre forestille os, at verden går under, ikke? Altså, og det har vi været lidt inde og røre ved. Det andet, som jeg synes mangler, også i debatten her, og også på tavlen bag ved os, fordi jeg sad i går under koncerten og kiggede op på, hvad er det for nogle ord, man har hængt op, og det er jo selvfølgelig titlen på det her arrangement, nemlig altså håb og tro og viden. Jeg manglede helt vildt handling. Altså, jeg skrev en bog for 2 år siden, der hed Tvivl, håb og handling, og afsættet for den, det var, at jeg faktisk havde mistet håbet. Altså, jeg kunne ikke længere bruge begrebet håb. Altså, jeg følte, at det lød som sådan en dårlig Obama-valgkampagne. Altså, det var sådan et buzzword uden reelt indhold. Og ikke for at gå i detaljer med den bog, men den ender, selvom det ikke var, jeg var meget opmærksom på, at jeg måtte ikke fra start have sådan en happy ending story. Jeg blev nødt til at konfrontere min tvivl. Og årsagen til den tvivl selvfølgelig det var, at når man har siddet inde på Christiansborg i de år, som jeg nu har siddet der, og ser på al den viden, vi får ind, sammenlignet med den handling, der mangler. Altså, hvordan kan man fastholde håbet så?
Og jeg genvandt det, fordi at jeg heldigvis snakkede med en masse mennesker, som er i gang med at, man kan sige, bygge det nye system igennem konkrete handlinger. Om det er andelsgård, eller det er analyse af tal, eller det er logik og ko, eller det er demokratigaragen, eller hvad pokker man kan nævne, eller verdens bedste nyheder. Altså, der er rigtig mange lige nu, som forsøger at skabe en anden virkelighed på nogle andre præmisser, end den, som vi ellers ser rundt omkring os. Så jeg mangler handlingselementet, og i dag, altså jeg kan ikke sige håb uden at sige handling. Altså for mig hænger det simpelthen ikke sammen. Og det, der er bindeledet, det er den kollektive forestillingsevne, at vi kan forestille os noget andet. Og bare rundt den del af mit svar af, vil jeg sige, jamen det er jo det, der gjorde, at vi overhovedet har det Danmark, vi har i dag, var, at der var mennesker, der gik sammen i meningsfulde fællesskaber og løste konkrete problemer. Om det var andelsmejeriet, eller det var det fælles vandværk, eller det var friskolen, eller det var højskolen, eller hvad pokker det var. Og efter det, så arbejder bevægelsen med deres kooperative virksomheder. Men altså, mennesker gik sammen i meningsfulde fællesskaber, og så løste de konkrete problemer. Så jeg vil jo opfordre alle jer, der sidder her i salen, og gå tilbage og kigge på jeres arbejdspladser og sige, hvordan kan vi blive en handlende aktør i det lokalsamfund, vi er en del af, og dermed give vores børn og unge oplevelsen af, at de kan arbejde med virkeligheden, og de kan forandre virkeligheden, og i kraft af det lære en pokkes masse ting, alt fra matematik til geografi og kultur og historie, og hvad man ellers skulle putte på det, ved at man sætter konkrete projekter i gang, med afsæt i den uddannelsesinstitution, man er en del af, til gavn for nogen uden for den uddannelsesinstitution, man arbejder på. Så jeg synes jo egentlig, at løsningen ligger lige for, og jeg fatter ikke, at vi bliver ved med at snakke om de her ting. Jeg mangler handling. Og derfor håber jeg, at næste år, der kommer noget handling ind i det. Men vi har faktisk på uddannelsesdebatten diskuteret det her med handling i forhold til viden, og definitionen på viden er faktisk evnen til at handle som sådan en helt central del af det. Men du... Men bare lige... Ja. Jeg ved godt, at mit politikergen går i gang nu. Altså, jeg skal nok holde min kæft. Men noget, som jeg har været nysgerrig på... Og det kan være, at det er blevet diskuteret i nogle af de oplæg, der har været. Men jeg mangler, at Danmark, uddannelsesfolk, alle jer, der sidder nede på stolene, at I med jeres kollegaer har en diskussion, altså seriøs, politisk, strategisk, kulturel, pædagogisk diskussion om, hvad er det for en verden, vi sender vores børn ind i? Altså fordi, at al uddannelse burde jo handle om, og klæde vores børn unge på til at kunne navigere og handle i den verden, der er på vej imod dem, i stedet for at diskutere noget, der ligger bag ved dem. Så jeg mangler det der fremtidsblik på uddannelse. Altså, hvad er det, de skal kunne? Og nu er I snakker om bøger, og det vil jeg så også, fordi for 4 år siden, der var jeg med til, sammen med Andy Højholt og en masse af kloge hoveder, at lave den bog, der hedder Håbets og handlingspædagogik, og jeg ser, den er derude. Og det var lige præcis for at prøve at netop at rette op på noget af det, du siger, Uffe, fordi og også sådan Paulo Freire inspireret i forhold til, hvis man skal kunne forestille sig at lave den verden om. Og det jeg og vi i Verdens Bedste Nyheder er også meget optaget af den grønne omstilling af bæredygtighed og verdensmål, og de ting, som ligger for os, og som er nogle, på den ene side jo nogle væmmelige problemer, men samtidig også enormt spændende fremtid. Ja. Og det er der, hvor uddannelsesmæssigt eller dannelsesmæssigt, der har vi for mange år undervist i klima og klimaproblemer. Og så har vi ligesom efterladt børnene eller de unge der. Så skal jeg så godt forstå, at man får ondt i maven og egentlig lukker sig ind, fordi man siger, fuck, det går under. Hvor vi har glemt det sidste. Hvad kan vi gøre ved det? Ja. Og det er der, hvor jeg kan mærke sommerfuglene og smile, fordi jeg tænker bare, der er noget, jeg ikke kan styre, men der er noget, jeg kan. Og det, jeg kan, at være med i de fællesskaber, som du også snakker om, og det med, altså det giver, synes jeg, en glæde på nogle, og det der med at kunne prøve at lære og kaste sig ud i fremtiden og tænke i fremtider, og hvad er det, der venter derude? Og det er der, hvor jeg tænker, der er håbet
Det er totalt brændstof for den der motor. Jeg sad bare og tænkte på, at det er nok provokerende, det jeg siger nu, men det må man også godt, ikke? Jo. Altså, men jeg sad bare og tænkte, for jeg er så enig med jer. Og jeg har selv i en del år nu sagt til de studerende, I skal bare gå ud og lave en protest nu. I skal ikke sidde og mærke for meget efter, men I skal handle. I skal handle på den uretfærdighed, som I oplever. Altså det, at man skal lave speciale på 3 måneder, hvor vi tidligere havde i hvert fald over et halvt år. Det, at man får halvt så meget tid til vejledning som før. Altså, gå nu ud. Altså, fordi hvis jeg siger det, så vil folk bare tænke, at jeg er en gammel idiot, der prøver at forsvare mine egne privilegier. Og det er det ikke det handler om. Men så kom jeg bare til at sidde og tænke på, altså, kan vide, om de unge er passive, fordi I er så... Fylder så meget. Ja. Altså, fordi hvordan gør man op med jer, ikke? Altså, Ja. det var bare lige en tanke, der faldt mig ind, at der kunne være noget dialektik i det her, ikke? Fordi det er, man får det bedre, vil jeg våge påstå som psykolog, når man gør noget, der er betydningsfuldt, og når man gør det sammen med andre. Og det er noget af det, vi mangler, at kunne handle, også i det nære, måske, så kommer jeg til at tænke på, fordi et af den store forandring, ikke? Men faktisk at opleve at have indflydelse på det man er en del af. Og jeg sad deroppe under debatten mellem Rasmus Meyer og Christian Hjortdal, er det rigtigt? Kjær, tak. Jeg kunne lige mærke, det var forkert. Og sad og tænkte, fordi at Hjort Kjær siger, at de unge på højskolen, der har nogle ressourcer, de magter ikke rigtig, nu tolker jeg sikkert for meget, men magter ikke helt at hjælpe de andre. Og så har de brug for den her muddergruppe på maks 7 personer, hvor de så kan... Og så tænker jeg, er det virkelig der, vi er? Er det virkelig vores bedste bud på forandring? Eller er det en håbefuld fortælling? Det er da lige præcis dem, der skal sætte noget i gang og få de andre med, frem for at isolere sig i de her overskuelige små subgrupper, som noget evolutionssociologi så åbenbart understøtter betydning af. Jeg sad bare og tænkte, det er jo lige præcis derfor, vi har de udfordringer, vi har, at vi ligesom også bare legitimerer, at det er okay ikke at magte de andre. Altså, jeg siger ikke, at der var nogen, der sagde, det var min tanke. Altså, det var min tanke, jeg sad der og tænkte, gud, nej, det må vi ikke. Altså, vi skal jo lige præcis tro på, nu kom tro så, at mennesker kan meget mere, end vi tror. At de fleste mennesker kan mere, end vi tror, men at vi har brug for hinanden, og vi har brug for, at der også bliver plads til det her i vores institutioner. Altså, hvad vil der egentlig ske, hvis vi... Altså, nu har jeg jo siddet som rektor i 5,5 år, så jeg ved også lidt, hvordan det fungerer med de der rammekontrakter og måltal, man skal sidde og måle på osv. Hvad med, at vi skrottede lortet? Altså, og prøvede at se, kan institutionerne lave god uddannelse uden måltal? Altså, vi kunne bare prøve et år, hvis nogen blev nervøse ved tanken og tænkte, altså, vi kunne bare prøve et år og se, fordi så tror jeg faktisk også, at styrelsen vil have mulighed for at styre på det, de åbenlyst har brug for at få styr på. Undskyld, jeg siger. Men det... Du indledte med det der med, hvis projekt håbet er. Altså det der med, at hvis det er vores projekt at være håbefulde, når man går ind på en uddannelsesinstitution, hvad giver det af plads til børnene og de unge, kan man sige? Ja. Hvad har I af tanker omkring det? Altså det der med at tage projektet, at se positivt på noget, eller at være vikarierende håb i en eller anden situation, og dermed efterlade nogle andre til ikke at selv være håbefulde. Jeg tror, det er der, hvor jeg tænker, man i en klasse, eller hvad for en sammenhæng man nu undervisning, altså at man som barn eller som ung bliver præsenteret for, at der er nogle muligheder, der er et handlerum. Og jeg kan huske, det var noget af det sidste, jeg hørte fra Per Schultz Jørgensen, inden han desværre døde. Det var lige inden sidste folketingsvalg, hvor han blev spurgt af politikken om, hvad han mente var det vigtigste valgspørgsmål, og hvor han sagde, det er den bæredygtige skole. Og hvor han så uddybede det, hvor han så sagde, der kan vi i hvert fald tage mindst 2 sådan kriser med et smæk, fordi vi har en bæredygtighedskrise, vi har også en trivselskrise, og hvor han sagde, netop ved at tage børnene alvorligt,
og give muligheder for, hvad der er, man kan gøre, og dermed også, hvad man kan tage hjem og snakke med sin familie om. Hvad vi spiser, hvordan vi transporterer, hvordan vi bygger, hvordan vi tager på ferie, alle de ting. Hvor han så siger, det vil efter hans mening være med til at kunne give børnene troen på, at også jeg er vigtig, jeg også har en rolle i det her samfund. Og derfor mener jeg, jeg tror ikke, at du lykkes ikke med at provokere mig i hvert fald lige før, jeg tænker, de skal nok være der. Jeg kommer lige fra New York og FN's generalforsamling, og der har jeg ikke set så mange unge repræsentanter fra hele verden, som i år der heldigvis skruet op for, og det giver mig enormt meget håb, at de er der, fordi de på en eller anden måde har en anden tilgang. De er ikke lige så materialistisk optaget. Altså, de er mere optaget af nogle basis, og de kan se, der er noget her, vi skal rykke os på. Og det vil også sige, at de tager ordet på en anden måde, end jeg ville have gjort, eller måske aldrig have turet have gjort, men hvor de tager det, og de er der og sådan noget. Så altså jeg tror, der er noget menneskelig grøde, og også nogle ungdomskræfter, som for mig at se, bringer totalt meget håb, og som faktisk måske kan være den spejling, vi også leder efter, til hvis der skal noget forandring ud i klasseværelset. Der var 3 unge talere, der tog ordet her på den her scene, og vil jeg sige, virkelig slog benene væk under dem, der sad og lyttede, fordi de faktisk bare tog ordet og forklarede deres virkelighed. Det var problemer som ordblindhed, og det at have en diagnose osv. Men jeg tænker på en ting, jeg bare lige vil spørge dig om. Jeg har lyst til bare at i hvert fald gå på opdagelse. Man kan også bare sige udfordre, men i hvert fald gå på opdagelse i den formulering, du sagde, det der med at kigge positivt på det. Og det kan jeg bare mærke. Det lyder for fladt. Det er slet ikke jeg regnede heller ikke med, det er det, du mener. Men min pointe i det er, eller det, der får mig til at sige det følgende, det er, at jeg synes, det der jeg kunne unde os alle sammen for, ikke bare børn og unge, vil jeg lige sige, det er at se de udfordringer, vi står overfor, som en udfordring. Altså de problemer, vi står overfor, som en udfordring, som man har lyst til at finde ud af, hvordan løser vi det? Altså tænde den der entreprenante skaberkraft, der siger, ja, det kan godt være, at vi skal væksten skal halveres, men hvad betyder det så for et samfund? Hvordan kan det så blive indrettet? Ikke? Altså, der var et vidunderligt interview med, eller ikke vidunderligt, det er forkert at bruge det ord på det, men det er et meget, meget interessant interview med en tysk kvindelig økonom, som bare koldt og kynisk, ikke kynisk, men koldt og kontant sagde, at hvis vi skal løse klima og de planetære udfordringer, så skal vi have halveret vores BNP, ikke? Og så vil alle tænke, hvad betyder det for mig og mit lille hverdagsliv, ikke? Men så siger journalisten så, hvad vil det så rent konkret betyde? Jamen det vil betyde, at vi skal tilbage til et niveau, der hedder 1978. Og det der interview, det citerer jeg i bogen, fordi jeg så skriver, 1978, hvordan var det? Det var det år, hvor Donna Summer kom ud med det fedeste dansenummer. Hold kæft, jeg dansede, mand. Altså 1978, det var faktisk ret nice. Så må ikke vi klare det. Og det den der lad os nu se problemerne i øjnene, men så tage det som en enorm kreativ udfordring, hvad vi kan gøre sammen. Og det er den kraft, som jeg savner på mange niveauer i vores samfund. Og jeg kigger jo, altså den måde, jeg vurderer i dag organisationer, om det er Christiansborg, eller det her rum, eller de samtaler, vi kan have, eller whatever, det er der livskraft til stede? Er der livskraft til stede? Fordi problemet er, at livskraften både i naturen er svækket og truet, men det er livskraften også inde i os selv. Så hvordan kan vi organisere os? Hvordan kan vi arbejde? Hvordan kan vi lære på en måde, der kalder livskraften frem? Og så, Donna Summer, ud på dansegulvet. Hvad var det for et nummer? Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Men jeg vil bare spørge dig om noget. Ja. Og det er det her med, hvad hvis man så er bange? Altså, hvad hvis man står over for nogle ting, som er... Altså, hvis nu børnene er bange på mandag, eller de unge er bange. Altså, den der med,
kan man være kreativ entreprenant? Kan man være, hvis man i virkeligheden føler sig sådan lidt bekymret? Altså, følelser kan være en drivkraft for noget. Altså, vrede kan få en op af stolen, havde jeg nær sagt. Tårer kan få en til at minde en om noget. Altså, så følelser er drivkræfter, men man skal ikke opholde sig for længe ved sine følelser. Man skal netop bruge dem til at forstå noget med, og man kan også bruge dem til at sætte noget i gang. Og det er sådan, at vi får det ikke bedre, det er min pointe i den her med, når følelserne tager magten, vi får det ikke bedre af at sidde i angsten. Vi får det bedre af at holde af den angst, og så forsøge at komme ud af den. Og det er nu kan det godt være, at jeg også er for begejstret, når Uffe taler, men jeg mener faktisk, det er noget af det, vi har. Det er jo også en slags højskole, du taler om. Det er jo, jeg er med på, og jeg vil også gerne rose alle de dygtige unge mennesker, jeg ser, som er enormt velformulerede, og langt mere velformulerede, end jeg var, da jeg var på deres alder. Men det er også fordi, at vi roser dem for den type individuelle præstationer. Det jeg har kunne se blandt de studerende, jeg kender, det er, at de organiserer sig mindre. De organiserer sig mere spontant nogle gange omkring, der kan der være en sag, men den grundlæggende forståelse af det repræsentative demokrati i vores, altså forståelsen af, hvad betyder elevrådet rent faktisk? Hvad betyder det at sidde inde i bestyrelsen? Hvad er det for et mandat, man har der? Hvordan arbejder man med sit bagland? Det er jo sådan noget, det er jo ikke noget, du kan stå og lave en flot tale omkring. Det er jo benhårdt rugbrødsarbejde, og det må vi jo begynde at belønne. Vi belønner den der elegante PowerPoint-præsentation. Vi belønner de elever, der kan stå op på scenen og være ekspressive. Og alle dem, vi møder, også i FN, forestiller mig det. Men det er jo den kollektive handling, der hvor mennesker, der kan noget forskelligt, begynder at gå sammen. Der hvor det ikke handler om, så er der nogen, der skal tage ordet, fordi de er gode til det. Men vi skal have respekt for dem, der så kan noget andet. Sørge for, at det faktisk er muligt at tage ordet. Og jeg tror simpelthen, det er fordi, at vi har belønnet, radikalt faktisk, har vi belønnet den individuelle bullet point, PowerPoint-præsentation, at vi simpelthen, vi er nødt til at genopdrage i demokratiet. Og jeg ved godt, at vi scorer internationalt højt, usammenligneligt. Når man spørger danske skoleelever om demokrati, og forståelsen for det er super god, og jeg taler også ud fra et solidt, vi lever i Danmark, vi gør det godt. Det kan vi også høre, vores minister siger. Men det er handlingen, der er vigtig. Fordi nu kommer jeg til at lyde, som om jeg er kritisk over for ministeren. Det er jeg faktisk overhovedet ikke. Jeg synes, han er en virkelig dygtig minister, der tager fat i nogle vigtige dagsordner. Og jeg vil bare lige rose ham for en handling den anden dag, hvor jeg skulle holde en såkaldt keynote på den her EU-konference, der er i Danmark i de her dage, og hvor jeg så tabte min ørering, der skulle have det her på. Og ministeren var den første, der kastede sig ned på jorden og lå og ledte efter min ørering. Og det synes jeg, det er handling. Og det folkets tjener. Det er folkets tjener i ordets bedste forstand. Ja. Jeg vil ikke give dig ret, fordi jeg tror, det er både og. Fordi jeg tror, du har ret i det meget individuelle, og det er måske dyrket lidt for meget, men jeg vil sige, jeg ser bare, at de der fællesskaber helt vildt også er der. Ja. Og jeg vil godt fortælle om et af dem, som virkelig de sidste par år har været noget af det mest håbefulde, jeg også har været med i, hvor du faktisk også har haft en rolle. Ja. Og det var for 4 år siden, hvor alle elev- og studenterorganisationer gik sammen og lavede en kampagne. Det var under corona inde inde på Hans Jørgens gård, som der politikerne kom ind om morgenen, og så krævede de uddannelser for fremtiden, fordi de havde oplevelsen af, at som du også var inde på, uddannelser for fortiden. Altså det der med at lære om, hvordan vi håndterer det der ragnarok, som vi kan se sker. Og jo før vi er klædt på til det, jo bedre. Og det fik faktisk afstedkom så med din hjælp og daværende Pernille Rosenkrantz-Theil, som også faktisk på uddannelsesmødet I skal vide, at Thomas og mig, vi havde sådan en good cop, bad cop rolle i den sag der. Hvem var hvem? Det lyder interessant. Men nu er det simpelthen blevet til et initiativ, som hedder UBU, Uddannelse for Bæredygtig Udvikling. Og hvor det handler kort og godt om at få bæredygtighed ind
hele skolesystemet, og hvor vi faktisk samlede for elever, studenter, fagforeninger, arbejdsgiver og det hele, og prøver lige så stille og roligt, og hvor det nu giver mening, men netop for at så sige, det kunne være noget af det, der både kunne give glæden og håbet tilbage også, men også fordi der er behov for, at vi tænker i, hvordan vi får en mere bæredygtig fremtid. Så UBO. Men det der er mega fedt, ikke også? Det er nogle fællesskaber. Og jeg er meget enig, men det er også utrolig glitteragtigt. Altså nu prøver jeg lige at... Glitter. Glitter. Altså så samler vi alle de rigtige mennesker, og så... jeg er virkelig optaget af hverdagslivet ude på vores institution. Det er da også hverdagsliv. Men det der med, altså når jeg hører det var en folketingskandidat, der fortalte, hvor lav engagementet er i vores politiske partier. Altså, hvor svært det er at få folk til at melde sig ind i et parti. Også fordi det er ikke særlig fancy. Det er røvkedeligt. Det er røvkedeligt. Og det er også røvkedeligt at rent faktisk at være repræsentant for nogle af de studerende og forhandle synspunkter. Jeg synes, det er fedt. Men jeg tror bare, det der bottom-up, jeg er så optaget af, at vi i alle strukturerne i hverdagen, den måde, vi laver undervisning på, den måde, fagene er skruet sammen på, den måde, skolens ledelse fungerer på. Jeg tror, det er det. Man skal se, altså... Men rektor gøre det der. Det er ikke fordi, nu skal vi lave en paneldebat om UBO, men jeg vil bare sige til dig, prøv at kigge på det. Fordi det er faktisk det stik modsatte. Det er nemlig, det er totalt vokset nedefra. Det var nok det mest forunderlige politiske proces, jeg nogensinde har oplevet inde på Christiansborg, fordi det kom nedefra, det var spontant, det var selvorganiserende, etc., og så var der et lag, der hed Pernille Rosenkrantz-Theil ovenpå, men hun var nærmest modstander i starten, men endte så med at løbe med. Men så jeg vil bare sige, jeg håber, at til alle jer andre tjekke det ud, fordi det er... Og der er et nyhedsbrev. Nyhedsbrev, og der er bøger, og vi skal læse Trivselskommissionen. Og som fortæller om alt det der, som ikke er glitter, men som lige præcis er alle de der skønne... Jamen det er bare fordi, jeg har eksempler. Nej, ved I hvad? Jeg synes faktisk, det kunne være fedt at slutte her. Fordi vi slutter midt i det her, hvor I tre er helt gasset op over det her med håbet. Men også, hvor vi har fået styr på, at håbet, det er både noget, der giver, hvad sagde du, gåsehud, ikke? Og så er en driver til de der store sociale forandringer, som er nødvendige. Altså, så det er helt fra det fysiske, og det med at have et bedre liv. Hvis man ind i den helt almindelige undervisning. Ja. Men det er jo det, som hvis vi alle sammen skal lave sådan en kollektiv, håbfuld handling nu, eller styrke håbet, så er det, at når I går ud af døren, beslutter jeg for, hvilken konkret handling vi laver der, hvor I arbejder, i forhold til det, vi har snakket om. Altså en lille handling, en stor handling. Tag en samtale med en god kollega, eller se anderledes på undervisningen. Hvad er det for ting, man fremmer, etc. Men at alle i det her lokale, når de går ud af døren, har alle besluttet sig for en konkret handling. Lav et banner. Whatever. Altså, eller lave en kage til kollegaerne. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er den kraft. Det giver så meget energi at handle. Godt. Med de ord, desværre, Thomas, der slutter vi simpelthen uddannelsesdebatten 2025. Jeg lovede. Giv det med en kæmpe stor hånd.